Hej smukke, jeg arbejder automatisk. Log ind på vores hjemmeside og vælg Scheduler i menuen til venstre. Her ser du mine kalenderopgaver. Du kan også lave en ny. Klik på Create New, så er du i gang. Vælg din lokation og din enhed. Jeg er hos Kian. Og mit enhedsnavn er Kian Ny. Du kan godt have flere enheder med samme opgave. Giv din kalenderopgave et navn, så jeg ved, hvad den hedder. Bestem, hvor lang tid jeg skal udføre denne opgave. Denne gang vælger jeg bare en enkelt dag. Et tryk i denne firkant betyder, at jeg laver opgaven for evigt. I bunden vælger du den opgave, jeg skal udføre. De nyeste opgaver, du har lavet, findes til højre. Træk opgaven op. Klik på det lille ur og vælg, hvornår jeg skal starte opgaven. Sæt kalenderopgaven aktiv med denne knap. Klik på Save. Kalenderopgaven er nu aktiv, og jeg går i gang præcis kl. 10. Du kan også trække flere opgaver op, så laver jeg dem, når det passer dig. Hej Ina og Jesper, velkommen til.